Velkommen til Kosmorama Sessions. Vi hedder Magtens Korridor, og det her er Natsværmernetter. Vinteren bider, gaden er tomme, vejen er hvid, jeg går. Jeg burde måske, men jeg gør det ikke, fordi jeg går. Og jeg går og har glemt, hvor det var, jeg skulle hen. Hvad betyder det? Jeg går. Og jeg går her med Stella. Jeg går her med Carl. Vi går gennem kosmos. Jeg går. Solen går ned bag holmen, og jeg kigger op, jeg går. Der er ingen, der venter på mig, men det betyder ingenting, jeg går. Og jeg kalder på Ruse, jeg kalder på dig, og giver mig hen til alt. Jeg går. Og jeg går her med Stella. Jeg går her med Carl. Vi går gennem kosmos. Vi går. Natsværmernetter.
Tak. Så spiller vi en sang, som handler om en... Vi skal spille den, der hedder Gin & Tonic. Og Gin & Tonic er en sang, som handler om en ældre fyr i et hørjakkesæt. Og en drink. Som skal holde en kæmpe fest, som måske ikke er der. Den hedder altså Gin & Tonic. Han venter på de første gæster sang træ. Ser ud over rummet, giver lander farvet lys og en scene med et klaver. Vejret er en tæppe og regnen siler ned, men ølanlægget spinder som en drøm. Han drejer rundt på dansegulvet, stanser og klor ud i den dyb sorte nat.
Meget føler en outro der. Nu er der sket det, at Terkel, han har snittet en kontrabas. Oh. Ja, han går til noget kontrabas-snitning på aftenskole. Ja. Og, godt. Og med den, så skal vi spille en ekstremt aktuel sang, faktisk. Selvom den er nogle år gammel, så synes jeg måske, det er meget passende at spille den. Den hedder Imperiet falder.
Tak. Tak. Skål. Det er en meget, meget stor ære at være blevet inviteret med til Kosmorama Session. Stort tak til Claus. Og en meget, meget stor tak til jer, som er dukket op her for at høre os prøve at gøre det her. Det er altså en kæmpe ære. Vi spiller en sang, der hedder Månelys i Rav. Sommerfugle hjerte måge sind, livet som den brusende flod, med dit ud mod intethedens hav, gav efter alt blev nat. En engel står og rækker mig sin hånd, en gave fuld af overdådigt håb. Med tusind lygter nytter ingenting, på bunden af en brønd, når man er blind. Endnu en stille dans med ensomhed, til selv en lille glad dansesang der. Vi har en enkelt sang tilbage, vi kan spille. Eller som vi kan forsøge at spille. Hvad skal det være for en? Men Johan, det er jo ekstra nummer. Oh, ja. Og grunden til, at det ekstra nummer, sådan helt officielt, det er, at dels skal vi ryge en smøg, og dels skal vi lige lave lidt lyd på akustisk guitar, inden vi spiller den sang. Er det rigtigt? Er det så vildt? Ja, det er så vildt. Det er så crazy. Tusind tak. Om lidt så vil vi gå ud og ryge en smøg, og så vil de lave hvad? Lyd på akustisk guitar og i den dukkekasse. Og så kommer vi tilbage, og så skriger I, mere eller vi dør! Eller sådan noget. Ja.
Men tak, så far, tak. Vi spiller en sang, der hedder, hedder Milan Allé, som går ud til alle dem, som føler, de sidder i en håbløs situation og håber på, at der er en drage, der lander ude foran deres dør og flyver dem væk til et bedre sted. Milan Allé. Tak for kampen.